Jeg hedder Cecilie, og jeg er 20 år gammel, og jeg bor i Silkeborg. Hvor lang tid har du spillet musik? Og sunget? Ja, jeg har spillet musik, siden jeg var lille pige. Så det er altid noget, der har været i mit liv. Hvad for noget musik hører du selv? Meget forskelligt, vil jeg sige. Det er ikke sådan én type, men jeg er meget til det langsomme og lidt melankolske musik nok. Noget, der går i mål. Nu er de seks mentorer jo blevet offentliggjort. Er der en, du håber på at få her til at starte med? Nej, der er faktisk ikke rigtig nogen mentorer, jeg egentlig håber på at få. Jeg synes måske, det kunne være lidt sjovt at få Nicolai Nørlund, fordi at jeg har skrevet en opgave med ham en gang. Eller analyseret en af hans numre, han har lavet. Så det kunne være lidt sjovt. Men ellers så er der ikke en, jeg håber på. De kan jo noget forskelligt alle sammen, sikkert. Hvad er det vigtigste for dig at lære af det her program, eller tage med fra det her program? Jamen, det vigtigste er nok egentlig at få en god oplevelse, tror jeg. Og jeg har egentlig ikke tænkt så meget over, hvad det er, man kan lære, fordi det er jo nok noget, der kommer med tiden, i forhold til, hvad for en mentor man får. Men jeg håber da, at jeg lærer noget, og jeg kan jo komme fra, uden at få et eller andet med, tænker jeg. Og her til sidst, hvad glæder du dig allermest til? Lige nu glæder jeg mig til at få en mentor, og til at komme til at synge på scenen.